sjovt, fordi at vi kan se, at det sejler jo for dig. Ja, det er godt der. Ja. Ved du hvorfor? Nej. Nej. Så kan det være, at jeg kan give en forklaring på det nu. Ja, jeg har jo lagt et budget, eller fundet ud af, hvad du egentlig har brugt i løbet af hele året. Mm. Og der har du simpelthen en udbetaling, altså din indtjening, på 15.100. Lige nu der ligger du og betaler 4.100 til din husleje. Dit madforbrug, det ligger på 2.700. Det. Det var rigtig meget, men vi kan jo så også se, hvor det er henne, ikke? Hvor? På de 3 guldgård. Og det ser på her. Ja, det er meget spændende. Det er simpelthen pinligt. Så har vi forsikring. Der betaler du ingenting. Det er sgu lov. Vi har en diverse post på 5.200. Ja. Den skal skæres ned. Ja. Så har vi øvrige faste, hvor du betaler 1.500. Så både telefon og internet kender vi ikke engang dit forbrug på. Så det må jo være helt ekstremt. Så har vi ubetalte regninger på 2.200. Gennem, den ligger på 1.400. Og opsparing. Der er der et lille budget til dig i stedet for. Ja. Og hvis du følger med, så kan du simpelthen være gældfri om 5 år. Ja. Det vil være rart. Ja, det vil ikke være helt tosset. Vi vil have, at du skal have en bedre indkomst. Du skal simpelthen tjene 500 kroner ekstra om måneden. Og så tage nogle nattevagter. Og det gør du jo også ved at have din roomie boende. Ja. Ja. Så har vi, hvor du egentlig skal betale hele din husleje, i stedet for kun noget af det, 6.028 kroner. Dit madbudget herovre, det falder også. Det kommer ned på kun 1.500 kroner. Så der må du tænke, faktisk skal vi tro. Ja, og lad være med at gå på McDonald's samtidig. Det er flyt. Det er ikke sundt. Transporten, den kommer til at kun ligge på en uge. Så meget sygt. Du skal nemlig til at begynde at cykle. Det er meget sundt. Forsikringer skal du også til at have. Prøv at tænke på, hvis dit lejlighed nu brænder sammen. Så nu skal du til at have en indbrugsforsikring på 219 kroner. Diverse, jeg ved simpelthen ikke, hvad du bruger det på. Hvad bruger du det på? En masse byture og så videre, men det er slut nu. Ja, du har indforstået alt det her. Det skal i hvert fald være slut, hvis du har planer om at se det der. Ja, det er også klart. 1.900 kroner. Og det er jo til sjov med datteren, altså i Lalandia og alt det. Så ikke byture, Lalandia-tur med din datter. Øvrige faste, den stiger på 1.783 kroner. Ja. Så har vi lagt et abonnement til dig på 99 kroner. Du skal til at have Øjster. Internettet, der skal du altså ikke stjæle med naboen mere. Nej. Du skal selv til at betale nu. 299 kroner. Ja. Ubetalte regninger. 0 kroner. Det har vi fået lagt over igen, Ja, så du betaler det der. det er jo. Så kom igennem. Der skal du til at betale 3.428 kroner. Ja. Det er jo noget større beløb, men det er altså også at komme ud af det om 5 år. Og selvfølgelig, hvis du lægger flere penge derover, Går det ondt. så går det Ja. ondt. Ja. Han er åbenbart ikke helt så dum. De kan tro. Opsparing. Det er noget nyt for dig, kan jeg se her. 200 kroner skal du til at lægge til side. Og det er altså, hvis du skal ud og købe en ny computer, så må du betale der. Og hvis du ikke betaler den gæld, hvad sker der så? Så kan man risikere at komme på jorden. Nej. Og hvis du så ikke engang betaler til fodretten, så kommer du i fængsel. Så kommer du i hvert fald ikke til at se den. Nej.